Nu er jeg ikke en af dem, der tror på tilfældigheder. At der er en mening med livet. Og en meget vigtig mening med livet, det er jo, at det skal opleves. Har du pakket den ind i en sovepose? Ja, midlertidigt, for det er varmt op hos os i hvert fald lige i øjeblikket. Den er jo sat ud som stikprøvekontrol, hvor vi kommer uanmeldt. Ja, det er en. Kontroller, der kommer. Ja, netop. Følger økologireglerne, så skal de jo være strøget bedre end de der. Hvad kan den så blive? Altså, kan den blive en bøde, eller kan det... Det kan også blive en fratagelse af retten til at holde husdyr. Det er aller værst. Tænk vi, det ville jo være, hvis det gik på tvangsaktion eller sådan noget. Dynamic farming is not something from the past, it's something for the future. And the future might come tomorrow, it might come in 100 years, but we have to prepare. Det var godt, små venner. Det var godt. Without helpful fertilizer or the chemicals, how can he get enough food to feed the growing population? This is a capitalistic propaganda from the people who manufacture the fertilizers, who manufacture those different chemicals. Det er en stor nydelse at se regnbuen gå ned lige på vores mark. Og der hvor regnbuen går ned, der ligger der en stor skat ned i jorden.